utroligt, at jeg ikke har tænkt på det her før. Det her, det er en guldgruppe. Ja, goddag. Jeg har en bekendtgørelse. Jeg hedder Mads Skjern. Sundtolden er blevet genindført. Så for nu af så koster det 28,5 ekstra at komme over med Scandlines. Det er genindført. Så 28,5. Nu skal far tjene penge. Sorry, heller ikke noget der. 28,5. 28,5. Ja, joken var meget god, men... Ja, det er ikke nogen joke. Det koster 28,5. En appelsin til Daniel. Vi fik en appelsin. Så gør det. Tak for det. Rigtig glædelig jul. Vi går over i den anden side og håber på mere held. Tak for det. Goddag, mine damer og herrer. Jeg hedder Mads Skjern. Det er min søn Daniel. Sundtolden er lige blevet genindført. Så det koster 28,5 ekstra at komme med over. Desværre. Daniel, er du med? Vi skal nok få dem til sidst. Goddag, mit navn er Mads Skjern. Sundtolden er blevet genindført. 28,5 ekstra for at komme med over. Nå, fint. Daniel, vi går videre. Tak for det. Jeg er ikke færdig, Daniel. Nu skal vi højere op. Vi skal på broen. Følg med. Hej. Goddag. Jeg hedder Mads Skjern. Jeg vil gerne genindføre Sundtolden. Er det muligt? Nej, det er ikke muligt. Det må ikke få. Kan man ikke gøre det? Nej, det kan man ikke. Man kan ikke genindføre Sundtolden. Nej, vi skal ikke have noget 12. I vil ikke have noget 12 her? Nå, godt. Så du er simpelthen nødt til at gå igen. Tak for det. Glædelig jul. Jeg går min vej. Jeg vender tilbage. Det kan I godt regne med. Mads Skjern er ikke færdig. Ham affærder man ikke på den måde. Så, farvel! Daniel, kom. Nu skal vi vise dem. Sådan leger man ikke med Mads Skjern. Kom. Klar, Daniel. Fyrmester. Så, vi tager den her. Er du med? Sådan. Så, det er godt. Er du klar, Daniel? Klar ved kanonerne. 1, 2, 3, 4. Kanonkugle i. 1, 2, 3, 4. Kanonkugle i. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4, 4, 4. 4. 4. 4. Fyr, Daniel. Daniel, fyr. Daniel. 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 Min drenge. Man må aldrig stille sig foran en kanon. Daniel. Vågn så op. Kom, Kæk. Kom. Kom, Kæk. Kom. Det er godt. Så, det er godt, min dreng. Kom så. Ja. Bonjour. Oui. C'est Mads Skjern de Danmark. Oui. Je voudrais parler avec landbrugskommissær. Ja, landbrugskommissær. Could I speak to landbrugskommissæren, EU's landbrugskommissær? Ja, tak.